det aller mest sindssyge overhovedet ved de her gardiner, det er, at man kan styre dem ved at tænke tankens kraft. Det er løgn. Det er ikke løgn. Gardiner går ned. Gardiner går ned. Gardiner går ned. Går ned alle tre? Ja! I dag har vi fået sat nye gardiner op. Men det er ikke bare gardiner. Prøv lige en gang at se her. Og ikke nok med det, så kan man også lige tage en remote, og så kan man gøre sådan der. Og så kan man selvfølgelig også styre dem på en app, som jeg har fået på min telefon her. Men det man også kan, det er, at man kan styre dem ved hjælp af tankens kraft. Åh, gardiner går ned, gardiner går ned, gardiner går ned. Hvad siger I så? Er det ikke smart? Det passer selvfølgelig ikke helt. Men jeg har tænkt mig, om et øjeblik, når min 8-årige datter kommer hjem, så har jeg tænkt mig at prøve at overbevise hende om, at det er gardiner, der kan styres ved hjælp af tankens kraft. Nu skal jeg vise jer, hvad de kan, fordi det er nemlig nogle rigtig smarte gardiner, som kan alle mulige ting. At man kan styre dem ved at tænke tankens kraft. Det er løgn. Det er ikke løgn. Og det tror man simpelthen er vanvittigt, ikke? Nu prøver jeg, jeg skal sgu lige koncentrere mig lidt, fordi det er ikke så nemt, som man lige gør det til her. Men nu prøver jeg lige at se. Gardiner går ned. Gardiner går ned. Gardiner går ned. Jeg har lukket øjnene. Går de ned alle tre? Ja! Yeah! Gardiner går op. Tør du prøve? Ja. Yeah. Jeg kan lige så godt sige det med det samme. Det er svært. Og det kan godt være, at du skal prøve lige at lukke øjnene og virkelig sådan tænke. Gardinen går ned. Gardinen går ned. Okay. Prøv at tænke alt, hvad du kan. Hvad tænker du på? At det skal gå ned. Det er bare vigtigt, at du koncentrerer dig. Gardiner kører ned. Gardiner kører ned. Koncentrerer du dig? Prøv igen. Men det er klart, hun skal jo anstrenge sig mere, fordi hun har et lille hoved. Det har du jo, skat. Det er jo ikke, ondt at sige. Prøv at tænk dig rigtig godt om. Kig på din dør, og tænk kun på dør. Og tænk på gardinet. Tænk på gardinen ned. Gardinen ned. Åh, det bevæger sig sgu lidt. Det er vildt, fordi han sagde faktisk, ham der gardinmanden, at det er ikke sikkert, det er ikke alle små børn, der kan. Prøv igen, Lili. Prøv at tænk dig rigtig godt om. Prøv at tænk alt, hvad du kan. Det er ikke sikkert, at Lilis hjerne er stor nok. Jeg ved det ikke. Jo, Lili, kig op. Lili, kig op. Se det gardin, det kører. Det der, er det ikke fedt? Prøv at lade være at tænke stop. Prøv bare at blive ved med at tænke, der skal gå ned. Tænker du nu? Prøv at blive ved med at tænke. Brug din lille hoved. Brug jer. Ja! Bliv ved. Bliv ved at tænke, der skal gå ned. Kig. Er det ikke vildt? Ja. Yeah. Troede du på det? Hvad mener du? Hvis jeg nu fortæller dig, ja. At vi havde fis. Ej, gjorde I? Follow fis med os! Ja, nogle gange så er det jo meget sjovt at drille sine børn, ikke? Og gardinerne, at de kan altså desværre ikke endnu køres ned med tankens kraft. Eller kan de? Gardiner kører ned. Ja, der kan du bare se. Ho. Hey, luk mig ind. Lili, det er pissekoldt, og det regner. Det har jeg sgu ikke fortjent.